Kan man vist roligt sige, at vi hopper videre til noget lidt andet. David Gudlager, du er kommet forbi, og det er du, fordi det skal handle om apps, sikkerhedsapps til smartphones og tablets. Ja. Vi har hørt om det før, vi har hørt om det i længere tid. Hvad er sådan tendensen til næste år? Jamen, til næste år er der den tendens, at man virkelig skal til at passe på sin mobiltelefon og sin tablet. Altså både selvfølgelig, at vi bliver jo mere og mere forventet med at have en tablet eller en smartphone i lommen. Men der er altså også flere og flere, der begynder at tænke på at gøre din telefon skade gennem virus eller stjæle den eller noget. Så der er ingen tvivl om, 2012 bliver det helt store virusår på telefonen. Jeg vil ikke sidde og skræmme nogen, men der er en god grund til i hvert fald, der er en god grund til bare at tænke over det i hvert fald. Okay, og der er vi jo kigget på lidt jo. Ja, det har du det jo med at gøre. Ja, det er det, ikke? Det er den der. Hvad er det, og hvad sikrer den der mod? Jamen, det er Norton. Norton er et stort sikkerhedsselskab, som nu har lavet noget til mobiltelefoner og tablets. Og den her har faktisk en lille smart ekstra detalje. Man kan få en gratis version, der scanner din enhed fra virus. Det kan man få helt gratis, men man betaler for en ekstra funktion, som er sådan en anti-tyveri-ting. Og den gør, at man kan, som du skal se her, hvis jeg siger, jeg har nu fået stjålet min tablet her. Og så kan jeg gå ind, og jeg har lavet mig et login, og jeg signer ind på nettet. Nu siger det her, det er computeren, den her enhed, jeg har her, den er forsvundet fra mig. Fint, jeg går ind og logger ind på den profil, jeg har lavet. Så kan man simpelthen se her, jamen, hvor har den været henne lige før, og hvor er den henne nu på kortet? På Østerbro? Ja, jeg bor på Østerbro. Der har den været tidligere i morges, og nu er den altså her på Hovedbanen. Okay, og det er meget sejt. Ja, det er endnu sejere faktisk, at der er lavet sådan en lille sneak peek, som, nu vil sige, jeg vil jo gerne vide, hvem har stjålet den. Jeg ved, der er nogen, der sidder med den, og så kan man simpelthen sørge for, at hvis du laver den her i log, altså vil sige, nu er den blevet stjålet, det gør du på nettet, så hver 10 minut, så tager den simpelthen et billede med det indbyggede kamera. Så nu kan jeg jo se her, jamen min lille datter, hun har fat i den. Jeg selv har fat i den, og min datter har fat i den, og så kan jeg se her, men altså, det er jo ret smart, at jeg kan se, hvordan tyven ud, og så kan jeg simpelthen aflevere bevismateriale af til politiet. Det er godt tænkt, det der. Ja, det er rigtig, rigtig godt tænkt, det må man sige. Det koster så også 300 kroner om året, så man betaler altså lidt for at være rigtig smart, det må man sige. Sådan er det jo her i livet. Vi skal videre til den næste, den er også til Android-system. Yes. Det er, jeg vil sige, Android er umiddelbart en af de sådan, mere ramte styresystemer, for det er åbent, det er ikke ligesom Apples. Apples er meget mere kontrolleret, så Apple, eller Android og Symbian, som er Nokia, og Windows Phone, som er Microsoft, er styresystemer, som er lidt mere udsatte i øjeblikket. Men det er ikke ensbetydende med, at man er helt sikker på iPhone, slet ikke. Men hvis vi tager den her My Android, som er en dansk sikkerhedsselskab til Android, er virkelig en god app, synes jeg. Den kan både scanne din telefon, så du kan finde ud af, hvad der ligger af virus på. Ja. Men så er der også den lille ekstra funktion, at, som du viste før pausen her, at man kan simpelthen sætte den i anti-theft mode. Og så kan du sende en sms og sige, det kan være, at du bare har tabt din telefon, eller det kan være, nu har jeg mistet min telefon i den her store menneskemængde. Jeg sørger lige for, at jeg sender en sms og får startet en alarm, der lyder. Det kunne også bare være dametasken. Ja. Således. Og finder du den i dametasken, og så ser du lidt dum ud, men det må du selv om. Det bærer vi over med. Og det smarte ved den her, jamen der er der altså simpelthen sådan nogle telefonnumre, som du sørger for er sikre. Så din vens telefon eller din kærestes telefon sørger for, at det er den, du sender sms'en fra. Og det var My Android, var det sådan noget? My Android, okay. Lige præcis. Og jeg kan afsløre, at man behøver ikke være noget teknisk geni for at få det der op at køre. Det kan selv det kan du. De fleste være med på. Så er der den her. Ja, det er rigtigt. Jeg kan bedst lide, når det er dig, der taler, når vi snakker om de her ting. Så det er også okay. Jeg vil sige, det er også helt fair nok. Den ser lidt kedelig ud, men Virus Barrier hedder den. En virusgrænse hedder den. Og det er en app, der kommer til iPhone og iPad, og koster 18 kroner, og gør sådan set bare det, at den scanner sådan nogle ting som din mail for eksempel, kan den scanne, hvis du får nogle vedhæftede filer, for det er ofte der, man får virus fra. Eller det smarte er faktisk også, at man kan sætte sådan remote location ind, for eksempel Dropbox, som er en online backup-tjeneste. Der kan man godt lige pludselig være sådan usikker på, jamen det der Gameposter, er der ikke lige nogle af de der filer der, som er lidt usikre? Så kan jeg simpelthen scanne, jamen hvis jeg har fået et billede ind på den der, eller en fil eller en art, så kan jeg sørge for, jamen jeg scanner det bare direkte. Sletter den det så også, hvis det viser sig, at der er virus på det? Den sørger selvfølgelig for, at du får slettet det hele, og alting ryger ud, og du ikke skal tænke på de sager, hvis du finder en virus i det. Nu kan jeg så sikre mig, at forhåbentlig viser den, at der er no malware, altså ingen virus i det, jeg havde der. Det er jo rimelig meget, man får for 18 kroner. Er det et engangsbeløb, eller er det sådan et abonnement? 18 kroner, that's it. Der er ikke noget abonnement der. Det er ikke som sådan en virusscanner, men den kan du sådan selv sætte i gang med at scanne ting, ikke? Så, ja. Nu har vi det jo med at tage det
det fedeste først, ikke? Jo. Så det vil Jo. sige, det mindre fede, det gemmer vi til sidst. Det mindre fede er Det ligger på den F-Secure. F-Secure er et stort sikkerhedsselskab, og så det undrer mig lidt, at de har lavet sådan en dårlig app. Men altså, ikke desto mindre er det en app, som har en ekstra funktion, som jeg synes er ret smart. Det er en sikker browser. Og problemet er jo lidt, når du sidder på dine enheder, og du så browser afsted, og du så hopper ind på et eller andet obskurt site, det ved jeg, Ida ofte gør, så kan det jo være sådan lidt, jamen, ja, lige præcis. Den her sikre browser, der ligger her, sørger for, jamen altså, hvis der er nogle ting, der virker mærkelige, eller hvis der er nogle ting, hvis du er inde på et site, der måske ikke er helt rent i mailet, så giver den dig gør dig opmærksom på det. Og F-Secure er faktisk en ganske fin app. Den skal bare lige optimeres og blive lidt bedre og blive lidt smukkere. Den kan godt scanne, og der er ikke den her anti-theft i, men man kan stadigvæk, hvis du sender en sms, og så kan den også godt larme. Den kan også godt findes på kort og så videre. Jeg synes bare ikke, den er helt så brugervenlig som nogle af de andre. Hvad koster den? Den koster også 300 kroner om året. Det er sådan en abonnementsbaseret basis. David, med håbet, med ønsket om et sikkert 2012. Tak fordi du kom. Selv tak. Mikkel. Til januar, der har dronning Margrethe siddet på tronen i 40 år, og i den forbindelse, der er der kommet den her bog, den hedder M, 40 år på tronen. Den er skrevet af Jens Andersen. Forfatteren til den her bog, han kommer forbi lige efter nyhederne og fortæller, om dronning Margrethe faktisk er lidt mere almindelig, end mange af os danskere går og tror. Det er lige om lidt.